Nu er det tid til, at alle jer, der fucking er nogle pikhoveder, ikke? I kan fucking få et pædofilmand. Fordi nu har jeg nemlig fået lavet inde på min shop derinde, der har jeg fået lavet en pædofilmand. Og så kan jeg love jer for, så kommer alle sammen, der er med mig, de kommer til at gå rundt med de pædofilmand. Og så kan I bare se, at I er nogle fucking pikhoveder, fordi at alle sammen er fucking imod jer. Der er ikke nogen, der gider det der. Jeg har skrevet med nogle af mine pædofilvenner og sådan bekendte og sådan noget. Der er ikke nogen, der gider jeres pis mere, så nu har I bare fucking at stoppe, mand, okay? Og hvis I ikke stopper lige nu, ikke? Så kan jeg love jer for, at så hakker spætten, mand. Så hakker spætten. Så kan jeg love jer for, at så er der et eller andet, altså så kommer alle sammen, nu kommer alle bare til på hele gaderne og gå rundt med den pædofilmand, ikke? Og jeg lægger et link, der er et link op, så I kan gå ind og se pædofilmand. Nu I behøver ikke købe den, bare I se pædofilmand, fordi så skal I fucking stoppe med at tagge jeres venner, ikke? Fordi det kan jeg love jer for, at hvis I ikke stopper med det, ikke? Så ban pædofilmand. Jeg banner pædofilmand og lukker jer, eller jeg kan ikke lukke jeres fade, men jeg banner pædofilmand. Og så kan I ikke mere, så er der ikke mere sjov og sådan noget, så er der ikke mere at gøre grin med pædofil og sådan noget. Så jeg håber, I kommer til at lære den her lektie. Men hej.